I have something to tell you. Velkommen til Breaking the News, et lille bitte spritnyt satireprogram, som er utrolig småt. Helt fantastisk småt, lige til at have med i lommen. Det er faktisk så småt, at vi kun har 2 nyheder til jer. En god nyhed og en dårlig nyhed. Vi starter som altid med den gode nyhed over kamera 2. Den gode nyhed er, at fodboldtossen endelig er blevet dømt. 1,8 millioner kroner skal han betale i erstatning til DBU for at løbe ind på banen under en landskamp mellem Danmark og Sverige. Og debatten raser allerede. Er det for hårdt ved den lille tosse? Og ved I hvad? Den debat, den tilskriver jeg udelukkende, at han har fået tilnavnet fodboldtossen. Det lyder så naivt, så sødt. En tosse, det er sådan en, der ikke ved, hvad han laver. Vi skal passe på ham. Hvis Osama Bin Laden havde fået tilnavnet World Trade Center-tossen, så havde vi også synes, det var lidt voldsomt at løbe ind i hans soveværelse og skyde ham i ansigtet. Men sandheden er, at hvis man kigger i domsudskriftet fra Københavns Byret, så giver dommen rigtig god mening, for det dommeren har gjort, det er, at han har givet ham 1 krone i bøde per shot, han drak den dag. Det er mange shots. Og nu til den dårlige nyhed. Den dårlige nyhed er, at Helle Thorning-Schmidts regering har siddet i 100 dage nu. Ja, I know. Det føles som 40 år, mand. Nej, hvor er de kommet dårligt fra start. Man har alligevel ikke regnet med, at man skulle sidde her og tænke, hvor er Anders Fogh? Please, hvor er Anders Fogh? Gå op tilbage igen. Og jeg mener ikke engang politikken. Jeg tænker bare mere på, at det virker som om, han gjorde ting sådan med vilje. Det virker som om, alt kommer bag på den der regering, der sidder nu. Jeg så Helle Thorning i et interview i Politikken havde udtalt, jeg tror, det var sjovere at være statsminister under Anders Fogh. Var Helle? Kan det passe? Har det været sjovere at møde op hver dag på arbejde og kigge direkte ind i ansigtet på Ben Benson og Pia Kjærsgaard? I don't think so. Der tror jeg, det er lidt federe at møde op og kigge på Margrethe Vestager, Johan Schmidt Nielsen og øvrigt sidde i samme rum som den mand, der taler det sjoveste engelsk i universet. I griner over hver dag. Indrøm det. Og så 100 dage. Der er et eller andet der, ikke? Man har en fornemmelse, Helle Thorning-Schmidt. Hvis skat lige tjekker det der efter i sømne, så viser det sig nok, hun har siddet i 120 dage. Og nu skal vi ud i verden, for på søndag, der har dronning Margrethe 40 års jubilæum som regent. Og derfor har jeg sendt Rasmus Olsen ud for at snakke med en ekspert fra Københavns Universitet. Prøv at kigge med her. Ja, jeg står her på Gammel Strand i København, hvor jeg har fået fat i professor fra Københavns Universitet, Jakob Fleisner. Goddag, Jakob. Goddag. Goddag. Du er jo forsker i monarki simpelthen, så derfor så ved du jo præcis, du kan præcis sige mig, hvilken dag dronningen blev indsat. Nej, det kan jeg ikke, men jeg kan fortælle dig en huskeregel for, hvornår hun blev indsat. Mange tak, ja. Vil du have den? Ja, tak. Ja, det er fordi, jeg har en veninde, hun hedder Christina. Ja. Hun har telefonnummeret 22 34 19 72. Så kan du lige huske det på den måde der. Så ringer jeg op til hende, og så hun ved det. Ja, nu må jeg spørge hende. Det er en god regel. Ja, tak. Godt. Yes. 40 år, det er mange år. Det er mange år at være dronning. Hvordan kommer man igennem det, tror du? Hvordan man kommer igennem det? Jeg har alle de år Som monark. Ja. Hun har ikke været alene. Kigger du lige... Læste du lige Billedbladet? Eller? Nej, jeg er forsker. Yes. Jeg har forsket mig til det. I Billedbladet? Nej! Okay, så prøver vi lige igen. Ja. Vi prøver et andet spørgsmål. Ja, vi prøver et andet spørgsmål. Dronningen 2012. Ja. Dronningen 2012. Hvad er hendes primære funktion nu om dagen? Yes. Hun boller med Julius Ankenberg. Rigtig hårdt. Boller bare. Nej, det gør hun ikke. Nej. Prøv at kigge igen så. Prøv at kigge. Det er ikke rigtigt. I røven. Nej. Nej, det er Niklas Minter. Du har ret. Ja, fint. Det er nemlig Niklas Minter. Ja. Du er jo ikke professor. Det er du da heller ikke. Nej. Jeg har ikke tid til det her. Det gider jeg ikke, vel? Nej. Jeg er travlt. Jeg er professor, jeg er travlt. Rigtig travlt. Tilbage til studiet.
Ja, det var alt, vi nåede i den omgang af Breaking the News. Jeg håber, du har lyst til at kigge med i næste uge. Og husk, vi pusser hele tiden på det, så det hele tiden bliver lidt bedre. For eksempel så skal vi da også have et bord, tror jeg. Og måske et helt jakkesæt, hvem ved.